lidt fugtet. Her i Limbo er vi jo alle sammen lidt i live, ikke? Ja, så blev det lørdag, hva'? Det var det godt nok. Det har ikke rigtig været hængt op. Okay. Det har været grundet i går aftes. Og så lagde du, så du lagt tingene oven på den. Ja. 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 Natugle, spillefugle. Nej. Aktivt folk.
jeg håber, jeg får noget med jer hjem, og jeg kan også se, når jeg har været rundt og snuse, at det ser ud til, at det er meget højt niveau rundt omkring på alle værksteder, så jeg glæder mig rigtig meget til at se den udstilling, der nu bliver præsenteret.